For at gå til online prøver på Alinea, skal du først gå ind på minside.alinea.dk. Der trykker du login, vælger privat login, skriver dit eget brugernavn og kodeord og trykker login. Efter du er logget ind, skal du gå ind via portal og finde en dansk portal, uanset hvilken type prøve du vil ind på. Det kan fx være Dansk Portal Udskole. Efter du er kommet ind på Dansk Portalen, trykker du på pilen øverst til venstre, vælger prøver, og her kan du så vælge imellem de forskellige prøver, der er til alle fagene. Vælger du f.eks. online prøver matematik, kan du her se de forskellige prøver, der er åbne for dig, og ved dem, hvor du har et resultat, kan du se resultatet ved at trykke på Se mit resultat. Så ser det sådan her ud. Og du kan gå tilbage herop.